I får Vanløse. Hibas Jonskos er i år gået fra at være Aarhus female til at være K1-hold. De kæmper for at udvikle sig og blive bedre for hver evig eneste træning. Altid højt humør, altid god kampbånd. De træner af Camilla Jensen. De er fra Vanløse. De er Divas Jonskos. Ej, Divas!